alarm, de laver. Det er nordlys, det der. Der er 3, 400 truk. Se der, de står foran faldet. Nu går det. Nej. Det er fantastisk. Jeg prøver at se den lille smule. Nu gælder det altså om, den enkelte der har en tilbage, når det der flyver ud af flokken. Fordi den første flyver ud af flokken, den går falken jo på, hvis den er opmærksom på det. Se der.